Flugten fra et islamistisk præstestyre i Iran førte for 25 år siden muslimen Fredon Khodavandagaard til Danmark. I dag der hedder han Peter Vandgaard, han er kristen og stiller op til kommunalvalget som kandidat for Dansk Folkeparti. Velkommen til, Peter Vandgaard. Tak skal du have. Peter Vandgaard er lidt nemmere end Fredon Khodavandagaard. Ja, jeg har øvet mig på det. Ja, det er helt sikkert. Umiddelbart så ligner du jo ikke prototypen på en kandidat for Dansk Folkeparti. Først jeg skal sige tak for Danmark og danskerne og til jer. De har givet mulighed til mig. Jeg står her fra en tv-kamera og siger min mening, uden jeg bliver tævet ihjel. Ellers godt. Og jeg siger tak for det. Ja, for det var noget af det, der ligesom førte dig til Danmark. Det skal vi nok komme ind på om lidt. Men hvad siger folk, når de hører, at du stiller op for Dansk Folkeparti ved kommunalvalget? Først min familie bakker mig op. Og mine venner rundt omkring, de bakker mig op. Og så nok, det er mange fremmede også bakker mig op. Hvis vi vender tilbage til 1984, det er der, du flygter. Hvorfor var det, og du hed Fredon Khodavandagaard, hvorfor er det, du flygter? Ja, det er fordi dengang jeg var vognmand. Jeg kørte med lastbil fra Iran til Europa og tilbage til Iran. Jeg havde illegale aviser fra 79 indtil 84. Men 84, det blev opdaget, og så min kone ringer til mig. Til Teheran. Jeg var i Teheran, hovedstaden. Jeg skal ikke komme hjem. De venter på mig. Fordi når du har illegale aviser mod islamistiske præststyre, det er to muligheder. Enten er flugt, enten du bliver henrettet. Så jeg valgte flugt fra Iran sammen med familien. Det var 2 børn dengang. Og I kommer så til Skive. Siden flytter I til Ikast, hvor du og din kone får et job. Ja. Lige pludselig så hedder du Peter Vandgaard. Hvordan gik det til? Ja, det er fordi vi for det første flyttede fra Skive på grund af fine job, og det var masser af muligheder dengang. Vi vil gerne ikke hænge på dansk samfund. Vi vil gerne tjene og arbejde selv vores egne penge. 1986, vi fik en lille pige, Anna. Lige efter 1 måned, jeg sidder i stuen og ser fjernsyn. Pludselig jeg hører din stemme, siger til mig 3 gange, vi skal dybe Anna. Hvad var det? Jeg vil det ikke. Jeg kan ikke forklare. Så jeg tog telefonbogen og kiggede efter præsten. Hvem var præst i Ikast? Så jeg fandt præsten og ringer til ham og spørger ham, kan du hjælpe os? Han siger, ja. Jeg siger, vi vil gerne dybe vores barn. Anna. Han spurgte mig, hvem er jeg? Jeg siger, vi vil gerne dybes alle sammen. Og efter dyben, jeg kom hedder Peter Vandgaard. Fordi vi valgte navnet fra Bibelen. Og Peter, det er en disciplin i Bibelen, og Vandgaard, det betyder indstillet som vand springer. Ja, og hvordan var det så at være iraner og konvertere til kristendommen og så bo der midt i Jylland? Ja, i starten vi havde et problem, fordi vi boede i Ikast, det var nogle bolokker, som boede mange fremmede. Det startede at kaste i sten til vores vindue hver aften. Og midt i gågaden i Ikast, jeg bliver truet til livet med en mand, som han havde kniv med. Og efter den, jeg bliver taget med en mand, som jeg kendte ham aldrig med basketballbat. Så alle den der, det skete i Ikast, det er hos politi i Ikast dengang. Men når der sker sådan nogle ting, har du så tænkt tanken, er det her værd? Ja. Det er det. Det drejer sig om frihed. Ingen har ret til min frihed, demokrati og ytringsfrihed fra mig. Ingen. Jeg er fri mand i Danmark, og jeg finder mig aldrig 0 mennesker, enten det er danskere eller islamister, tager min frihed fra mig. Aldrig. I 2003 så flytter du til hovedstaden, og du beslutter dig også for at gå ind i lokalpolitik på Frederiksberg. Hvorfor gør du det? Ja, det er fordi, da Muhammed-tegningerne kom frem, og 0 imamer rejste herfra til Mellemøsten og hissede folk op.
det starter brænder vores danske flag. Det gjorde rigtig ondt i mit hjerte. Det gjorde rigtig ondt, fordi jeg har mistet min flag en gang. Men denne gang, jeg vil ikke miste min danske flag, fordi jeg er en del af dansk flag, og dansk flag er en del af mig. Derfor jeg har her, det hedder danske iraner. Hvorfor er det, du vælger Dansk Folkeparti? Der er jo nogen, der synes, det er et fremmedfjendsk. Ja, for det første, det eneste parti i Danmark, som er troværdigt, det er Dansk Folkeparti. Det eneste parti, man kan stole på, det er Dansk Folkeparti. Det eneste parti, som når det siger 0, og det mener os. Derfor jeg har valgt Dansk Folkeparti. Jeg har oplevet andre partier, som siger 0, men aldrig kommer, siger den rigtige befolkning i Danmark. Jeg vil sige tak, fordi du kom. Peter Vandgaard, tidligere Freedon Rhodavandagar. Held og lykke. Det er mig, jeg skal sige tak, og tak, jeg måtte være i dag. Tusind tak.